Double time fra 16. del til 32. del trioler. Det der, det er en 32. del triol. Og det der, det er en 16. del triol, der siger højre, højre, venstre, venstre, højre, højre, venstre, højre, højre. Og her er det bare omvendt. Venstre, venstre, højre, højre, venstre, venstre, højre, venstre, venstre. Det kan man notere sådan der. Prøv lige at spille øvelsen. 1, 2, 3, 4. Thank you.